What? You drove into a pedestrian! Det får vi nok ikke pluspoeng for. Hej, det er KomG der, og velkommen tilbage til et mega fedt afsnit af Bossimulator 2018, hvor jeg håber, at jeg stadig bliver lidt der, for min den er rigtig, rigtig god. Hvorfor skulle vi det? Det her er jo teknisk set fjerde episode, vi laver Bossimulator 2018, fordi sidste uge, der livestreamede jeg en halvanden times tid, hvor vi spillede Bossimulator, og det var virkelig, virkelig sjovt, og vi faktisk og tæt på, at du unlock det næste område. Jeg synes næsten, det ville være synd, hvis ikke vi gjorde det. Hvorfor er der så stor kø her? Der er kæmpe rush på. Jeg har opdaget noget fantastisk. Jeg kunne ikke forstå, hvorfor jeg ikke kunne få lov til at ændre mit sæde. Jeg kommer frem. Vent på, bussen kommer til dig. Den er ikke færdig. Har hun overskæg hende der? Okay, ligger alligevel. Jeg kunne ikke forstå, hvorfor jeg ikke kunne få lov til at ændre mit sæde. Så jeg... Warning lights. Så hvis nu for at læse på nettet, så hvad er der af løsninger? Jeg er lige ved noget, mand. Okay, single, regular, quantity. Og jeg har løst problemet. Okay, du skal sikkert også have billet. Selvfølgelig skal du det. Du skal have en uge, regular, print. Okay, du skal bare to tilbage. Fint. Super. Alle er glade. Easy peasy. Lad mig squeeze tilbage ud i den sindssyge kø, hvor der åbenbart er mega meget trafik. Så jeg gik ind. Hvorfor vil den ikke køre? Okay, så nu kan vi køre. Du holder lige tilbage, ikke også? Yes, sir. Så jeg gik ind, og så gendannede jeg alle controls til standard. Det var bare det, der skulle til. Når man gendanner dem til standard, så er der nogle helt andre controls, end dem spillet starter op med. Men, nogle af dem er anderledes i hvert fald. Nogle af dem er anderledes, og nu kan jeg ændre mit sæde, så prøv at se, vi kan komme frem. Jeg tror måske, det der er måske meget fedt, vi kan komme ned, vi kan komme op. Det kan alt muligt nu. Åh, god, kør nu. Hvad er det helt præcist? Hvis du nu bare kørte frem, ikke også? Kan du se, hvis du kørte frem, og så holdt til højre, så kunne dem, der skulle lige ud i krydset, de kunne køre lige ud, ikke også? Sådan. Idiot! Nå, der er bare nogen, der er virkelig dårlige til at kunne. Men vi skal køre den her rute. Så har vi løst næste del af tutorialen. Og så går ud fra, så har vi unlocket et nyt område, så går ud fra, vi får lov til at køre det nye område. Og det glæder jeg mig lige så til, fordi vi har set de samme bygninger, de samme træer et godt stykke tid nu. Jeg tror ikke engang, der er et lyskryds i den her del af mappet. Jeg tror alle krydsene, det er uden lys, og jeg kunne godt tænke mig, at vi skal have et lyskryds. Sådan. Ja, jeg har glemt at tænde lyset. Ja, det skal jeg nok. Undskyld. Det tager jeg på min kappe. Der kommer også en handicap nu. Okay, der er mange ting, der skal holde styr på i Boss Simulator. Prøv lige at blive siddende, indtil bussen holder stille. Okay, vi tænder lyset bag. Der. Sådan. Alright, så der skal du sikkert have en billet, skal du ikke? Ja, selvfølgelig skal du det. En helt uge lang billet. Det skal du have. Sådan der. Værsgo. Her er der to. Og så skal vi have handicapped passenger needs ramp. Så lukker vi den der. Og rampen er en af dem herovre. Det er den her. Ved parking brake. Okay. Sådan den der. Og så holder vi G. Den er nede. Sådan ud. Hallo. Den var ude, sagde jeg. Hvorfor bliver det ikke ude? Okay. Og så skal vi bare åbne døren. Ja, men altså. Jeg har også lært nu at genvejstasterne. Fordi jeg har trods alt spillet det et lidt stykke tid nu. Sådan den der. Så kører vi. Er I klar? Parking brake. Så blinker vi. Jeg kan ikke se nogen. Vi kører. Vi giver en gas. Vi er allerede mega meget bagud. Vi er bagud. Vi er sygt meget bagud. Vi skulle have været ved næste stoppested nu. Men altså, det er jo svært. Prøv at se, der er det der gigantiske kø. Hvordan skal jeg nå det så? Kom nu! Det her, det er ulempen ved at køre bus i myldretid. Det er jo fuldstændig umuligt at nå sin og holde sin tidsplan, når der er køer alt muligt. Altså, hvordan, det ved jeg ikke, hvordan man gør i virkeligheden. Der må være at tage højde for det på en eller anden måde i køreplanen. Men det kan jeg ikke gøre her. Er nogen skag her? Hvordan ved jeg, om der er nogen skag? Jeg synes ikke, jeg har hørt lyden. This parking position is just perfect. Vi åbner døren. Og så kan de få lidt luft ind. Det er måske lidt varmt og sådan noget. Så de får lidt luft ind. Alright. Okay. Vi er klar. Vi kører. Easy peasy, lemon squeezy. Men målet lige nu er bare at køre denne her mission, eller den her rute. Og så skal jeg vise jer, hvad vi har lavet på streamen bagefter. Fordi der er sket en del på streamen. Vi er kommet en del videre. Vi har hyret en gut. Og vi har, det er et helt selskab nu. Du skulle vist holde tilbage for mig.
okay, det gik måske lige. Det gik måske lige. Men jeg kører den her rute færdig, og så har vi unlocket det næste område, og så skal vi lave en rute. Der skal vi igen. Der skal vi igen. Der skal vi igen. Rolig. Vi kører. Tadam! Det gik bare godt. Lad os se, hvor tæt vi kommer på level 6, fordi ved level 6 unlocker vi en ny bus. 3 stjerner. Nej! So close. Okay, vi tjente 19.000. Jeg havde et enkelt kollision det samme sted, som jeg altid rammer et eller andet skilt. Der ramte jeg selvfølgelig igen, og vi fik en fartbøde også. Og jeg fik ikke tjekke nogen billetter, så vi er sikkert gået glip af nogle penge der. Men 19.000 penge lignede i foråret. Og det skulle gerne betyde nu, at... Lige præcis. Current objectives. Reward unlock the Northern Arena. Nu har vi unlocket the Northern Arena. Hvad er det så, Anna? Det er der ikke, du der ved. Okay. Great work. Altså, umiddelbart tænker jeg, det ligner jo det nordlige, det her, ikke også? He's expressed the desire okay, nu kan vi køre her. Right. Yes, nice. Åh, oh, nej. Hvem er du? Skal du sige noget? Kan vi ikke få dig til ikke at sige noget? Sådan. Sådan. Vi har gjort det. Så han siger ikke noget nu. Okay. Roll environment. Improve the viability of the business park by connecting the villages, the shopgrounds and the light out to it. Okay. Så vi skal lave en rute med højst 7 stop. Undskyld. Som går... Så vi skal ramme Oakville, Sigvalden og Spokes of the Business Park. Og så skal vi køre den en gang. I sådan en, hvor man kører den 2 gange, tror jeg. Eller kører ud og vender i hvert fald. Alright, alright. Så Oakville, Sigvalden og Spokes of the Business Park. Hvad pokker er det? Kan jeg få den til at gå væk, den der? Sådan. Ah, jeg har gjort det. Jeg har endelig fundet ud af, hvad Spokes of the Business Park er. Fordi det er de her over. Så de her 4 stop. Hedder West Spoke, East Spoke, North Spoke og South Spoke. Men de hedder Astro Park, så hvis... Det er ikke nogen idé, om det var det, ja. Det kan jeg ikke mene. Men vi har gjort det nu. Vi har lavet en rute med højst 7 stop. Der er højst 7 stop i. Og nu skal vi køre den. Inden vi gør det, så tænker jeg lige vil vise jer, hvad vi har gjort sådan før. Vi har 155.000. Vi kører ikke i nogen bus mere lige nu. Vi kunne godt have en bus mere. Jeg tror egentlig, vi sletter den ene rute, vi har måske. Det tror vi gør. Vi har 2 busser lige nu. Vi har også 2 ansatte. Vi har 2 ansatte. Janine og Nicole. Og jeg tror, vi sletter Nicole, fordi jeg har ikke rigtig nogen bus til hende, så lige nu får vi ikke noget ud af hende. Men vi har Janine. Okay, jeg ved ikke, jeg kan ikke huske, hvordan jeg viser jer, hvad Janine kører. Men Janine kører den her, en af de her ruter. Den her rute. Janine kører den her rute. Jeg ved ikke engang, hvordan... assign drivers. There we go. Janine kører den her rute, og hun kører den her bus. Så hun kører hele tiden, så jeg møder hende også, når jeg er ude. Men hun kører sådan hele tiden, så det er hver 11. minut her, så genererer hun nogle penge. Og det er jo bare godt. Jeg tror egentlig, vi sletter den her rute nu. For der er ikke nogen grund til at have en rute, vi ikke har nogen bus til. Den her rute dækker det meget godt. Så lige nu har vi lavet en rute, der forbinder sådan en central del af det her med de her 2 landsbyer herovre. Vi er ikke hernede endnu. Nu skal vi bare til landsbyen her. Vi skal køre Isbuk, og vi skal køre den i roundtrip. Den her, roundtrip. Der vil gå, fordi så kører man ruten, og så vender man rundt og kører den samme rute tilbage. Og det vil sådan de fleste busser gøre også, tænker jeg. Gør vi i hvert fald. Ah, vores første tur på den nye rute. Så vi skal altid lige starte bussen op ved at starte bussen op og gøre den klar sted. Jeg går ud fra, at sædet stadigvæk er indstillet til mig. Ja, så hisser jeg mig altså op. Det er det. Jeg prøver bare at se der. Prøv du bare at se der. Ignition. Man skal altid dreje 3 gange. Sådan der. Vi lukker døren. Vi tager håndbremsen. Og vi tænder kabinelys og billetlyset. Fordi det bruger de saltoer, når jeg ikke har gjort. Og så sætter vi den i kør. Og så er vi klar til vores nye rute. Tror jeg. Hallo? Der er vi om at... Hvorfor kører den ikke? Er den ikke tændt? Er den tændt nu? Nu er den tændt. Det, jeg ved ikke, det er en elbus. Det er ikke altid, jeg kan høre, den er tændt. Det er ikke en elbus. Men jeg kan ikke altid høre, den er tændt. Alright. Ude her. Der kender jeg. Det er Janine, der kører derovre. Jeg husker, jeg snakker om, at jeg kunne møde hende herude. Det derovre. Det er Janine. Hun kører bare rundt og samler passagerer. Hvorfor holder du det så længe? Bliv nu færdig, Janine. Arbejde, arbejde. Sådan. Så vi skal ned her. Det giver måske lige stærkt nok. Men fint. Use indicators correctly. Og så samler vi folk her op fra inden for. Det her, det er sådan erhvervskvarteret. Erhvervskvarteret, hvor der sker, hvor folk arbejder i kontorbygninger og hygger sig i deres små kontorøer. Og de elsker alle sammen deres arbejde. Og så kører vi dem hjem der, hvor de bor, som er de her små landsbyer. Forestiller mig. Så det her, jeg ved ikke engang, hvad klokken er lige nu, men jeg går ud fra, at de skal hjem. Sådan der. Velkommen ombord. Velkommen ombord, alle sammen. Er nogen skal have billetter? One ticket. Single.
regular eins, den fordrer man. Og så går der 1 milliard kroner tilbage også. Sådan lige. Og du, med de orange bukser igen. Haha, han har været meget sjovt med på stream, fordi orange bukser, det er måske lige voldsomt nok, og der var helt vildt mange af dem. Han skal have 2 af dem der. Det foran der bare, du har lige penge. Fantastisk, mand. Så kører vi. Alright. Jamen, så er vi jo sådan set klar til at... Vi har 1 stop mere herinde i det her område, vi kender. Og så skal vi ud i de nye landsbyer. Åh, oh, yeah. Og der er en, der hører virkelig høj musik. Det ved jeg ikke. Find mig. Hvem er det, der gør det? Det er dig hernede. Er du sød lige at stemme dig, orange pants? Jeg skal også se, om du har billet. Nå, der har du. Sure. Tjekke dem, de har billet, mens vi er her. Okay, jeg solgte dem selv billetten, kan man sige, så det havde været mærkeligt, hvis ikke han havde det. Men man ved aldrig med de her tosser. Alright. Se, vi mistede ikke engang noget tid der, fordi køen var der alligevel. Men vi er allerede nu første stop, og vi er allerede ved at komme bagud på tiden. Det er jo bare skønt. Hvad er det, du venter på? Snitter nu bare... Så er nu der plads. Jeg ved heller ikke, hvad de derovre venter på. Vi har ubetinget vigeblik for dem. Men det er som om, de her lyskryds har lidt deres eget liv. Og hvis man bare ligesom viser, at man har tænkt sig at køre, og ikke holder sig bag for noget, så er det... Sådan. Nu... Så er det, de andre holder tilbage. Jeg ved ikke helt, hvad du vil. Jeg er lidt forvirret over, hvad du har tænkt dig at gøre lige nu. Skal vi sammen vælge? Du kører ind i siden på mig lidt, men jeg kan mærke det. Sådan. Og så okay. Så nu har vi sidste stop i det område, vi kender. Og så er vi klar til det nye område. Åh, ja. Signaling right at the bus stop. Sådan der. Åbner vi dørene. Åh, yeah. Kom ind for, mand. Billetter? Nix. Der bliver der ikke noget. Okay, har I alle sammen sat jer ned? Fordi så kører vi videre, mamme. Der skal komme ikke et øje. Så skal vi ud på landevejen. Ud og opleve det nye område. Åh ja, det bliver altså... Det bliver nyt, det hvad det bliver. Det bliver nyt. Et nyt område i Boss Simulator, ikke også? Jeg kunne godt tænke mig sådan et Boss Simulator-spil, hvor man kører de der langtursbusser. De der Greyhound-busses i USA. Hvor man kører virkelig langt. Det kunne måske også være lidt sjovt. Så, ligesom, så det ville være ligesom Euro Truck Simulator, eller American Truck Simulator, eller et af de spil, som vi hygger os meget godt med. Jeg tror alt talt, det kunne være lige så sjovt i en bus. Måske, der er også, selvfølgelig også det med lastbilerne, det forskellige last og sådan noget. Jeg ved det ikke. I don't even know. Men se nu, vi kan dreje til højre her. Det har vi ikke kunne før. Det glæder mig helt vildt meget til. Der er frit. Sådan der. Just indicator correctly. Okay, vi kan ikke køre ned der. Endnu. Det kan vi på et eller andet tidspunkt. Det er ikke, du kan ikke købe noget mad på den her bus her. Det kan man ikke her. Alright. Så her. Det er nyt alt det her. Se bare her. Der er en statskultur ting. Der er også en ny bil. Jeg ved ikke om det var ny, den bil. Der var en anden bil i hvert fald, som jeg ikke havde, synes jeg har set før. Ja, nu kommer vi ned. Det hernede er alle de rige bor. Mand. Der er 2. Åh, alt er så nyt og fantastisk. Sorry alle sammen, der var 2. Hvor fedt. Ej, jeg er super psyched over, at vi er et nyt sted nu. Prøv at så vi lige også køre det. Der er appelsintræ den. Så vi lige også køre et helt nyt sted. Så det første stop er Sigvalden Lido. Det her, jeg ved ikke, om der er nogen, der skal her. Hvor kan I se, om der er nogen, der skal? Og det er lige meget. Der er nogen, der skal på. Så langt, så godt. Der er helt sikkert nogen, der skal på. Og vi må køre 70 her. Hvor er det fantastisk. Lido. Good stopping position, perfect timing. Ja, yeah. Skal ikke have noget. Skulle der være noget? Nej. Skulle der være noget? Nej. Det er da sjovt. Jeg synes altid de gamle damer skal have billet. Har du billet? Where is it? Nå, okay. Jeg er ligeglad. What? Har I alle sammen billetter eller? What? Here. Hvad sker der? How often do you want? Here you go. Hold on. Okay. Alle sammen med billetter. Bliv siddende alle sammen. Alle sammen slap helt af. Det er bossy med. Vi har god tid. Hvorfor har vi så god tid lige pludselig? Vi har 48 sekunder. Jeg tror, hvis vi kører herfra før tid, så er det også et minus. Nej, nu kører vi kører 30 sekunder før. Holder han tilbage, ham der? Ja, yeah, han gør. Vi kører lidt før. Men se, så skifter tiden til, så har vi 1 minut og 20 sekunder til at nå næste. Ej, vi ramte et hul i vejen. Men det ser ud som om, at sådan den her del af turen, der har vi god tid. Vi må i øvrigt køre 70 her. Skal jeg love dig for, at vi skal køre 70? Okay, nu er der en, der har trykket en skab. Hvor kan jeg se det henne? Kan jeg se det noget sted overhovedet? Skal jeg bare huske den der lyd? Åh, vi skal dreje her! Jamen, det er perfekt. Jeg var aldrig i tvivl om, at det nok skulle gå. Kan jeg virkelig ikke se et eller andet sted, der er nogen, der skal af? Er der ikke et eller andet, der lyser?
kan ikke se noget. Nå, det er også lige meget. Så må man bare huske lyden. Ding! Når der er nogen, der skal. Det kommer overhovedet til at ske. Der er ikke nogen, der skal på her. Så kan vi lave det smarte med... Så, okay, man kunne bare stige ud over det hele. Ja. Ellers så ville jeg kun have åbnet bag til, ikke også? Det havde været smart. Det er ligesom en rigtig bus. I hvert fald i København. Undtagen 5C. Det er blevet sådan en alt mulig bus nu. Okay, så blinker vi. Holder du tilbage? Yes, sir. Nice. Så det her nede, folk bor. Hvad er det, der siger sådan? Der er et land, der laver sådan en brrrr lyd. Kan I høre det? Er bussen ved at gå i stykker? Har vi ødelagt bussen? Nej. Okay. Så vi kan dreje, vi skal ned her. Men det her nede, alle folk bor. Og så arbejder de deroppe, hvor vi har kørt hele tiden. Prøv at se nogle hytter. Altså, det er der, det er de rige mennesker, der... Prøv lige at se den der hytte der. Øjeblik. Skal man jo se den der hytte. Prøv at se herovre. Det er jo ikke fattige mennesker, der bor herinde, vel? Og ja. Der er plads til 3 biler i garagen. Slap dog af. Men lidt ned ad en have. Altså, det er som om spillet ikke rigtig har gjort noget ud af de ting, man ikke kan se fra vejen af. Og det bedste er, at vi har god tid til det her. Kan jeg komme hjem på busken her? Ja, yeah, det kan jeg sagtens. Vi har masser af tid til det her. Men der er der nogen stjæler min bus, selvfølgelig. Var der det? Nej. Okay, står I alle sammen her og venter på mig? Kommer nu, mand. Se, vi er... Okay, vi er lidt travlt nu, faktisk. Hvad skal det være? Single. Regular. Eins. Okay, vi har... sådan... Thank you. Vi kører. Sæt dig ned og hold fast. Fordi vi kører altså nu. Så nu. Vi har... vi er 20 sekunder forsinket nu. Vi er 30 sekunder forsinket. Vi har 40 sekunder til at nå næste stop. Heldigvis må vi køre 70. Det er det, der kommer til at redde os. Vi må køre 70. Vi har 37 sekunder. Okay. Vi skal undgå det der pothole der. Hvad lurer du for, at vi skal? Der er en, der skal i det gang. Det var lyden. Hørte du den? Det er lyden. Som alle ved betyder, at der er nogen, der skal i. What? Hvad skete? Jeg ramte et pothole alligevel. Hvor? I betragtning af, hvor rige mennesker, der bor her, så synes jeg, det er imponerende, så dårlig vejen er. I skal ikke med den her bus. Var det et pothole? Ja, det var et pothole, men jeg kørte langsomt over det, så gik det fint. Okay, så det her er sidste stop, tror jeg. Jeg mener, det her er det sidste stop på ruten, og så skal den køres baglæns. Jeg ved ikke helt, hvordan spillet har tænkt sig at håndtere det. For jeg kan ikke vinde her. Men jeg tænker, den har en eller anden idé om, hvordan man gør. Oak Street. Hvor stopper man hen her? Er der ikke de der gule afmærkninger her? Hvordan skal jeg så vide, hvor du skal... nej, det kan jeg slet ikke håndtere. Ja, selvfølgelig skal der en billet. Dag, regulær, eins, bum. Du skal have 13 tilbage, stop døj. Thank you. Ja, selvfølgelig skal der en billet. Du skal have til hele ugen. Og sådan den er, har du også en million? Nej, en. Sådan. Alle sammen hold fast på hat og briller, fordi vi skulle have kørt for 35 sekunder siden. Holder alle sammen lige tilbage. Hallo. Vi blinker. Hold op tilbage. Okay, så det var første del af ruten. Så nu indikerer det, nu vil den have mig til at køre hele vejen rundt. Altså, det kan godt betale sig, når man planlægger de her ruter, og planlægge dem efter, at de skal køres i sådan roundtrip-mode, tror jeg. Det kan godt svare sig, at man lige optimerer ruten. Det er et pothole, det der. Jeg tror, vi klarede den. Ja, vi klarede den. Vi gjorde det. Vi kørte over et pothole, uden at springe i luften. Wind of Passion. Du skal ikke spoil Wind of Passion for mig. Hiss dem op. Hiss dem op, hvis du spoiler Wind of Passion for mig. Så har jeg sagt. Okay, der er også et busstopsted. Vi har ramt endnu et pothole. Hvad sker der for, der er potholes alle steder? Vi kan også være stærkt. Vi er alt for stærkt. Okay. Så det næste stop, vi skal ramme her nu, det er det stop, vi ramte lige inden her. Vi har 105... Hvad sker der for de potholes, for at hisse dem op lige om lidt? Hvorfor er de bare alle steder? Se bare der. Kører vi godt bus? Den tog vi da helt perfekt, det sving der. Jeg kan meget godt lide den her verden, de har lavet. Jeg synes, det er meget cool. Det virker som en rigtig verden, hvor man bare kører bus indeni. Det er selvfølgelig, altså det er ikke fordi, det er fantastisk, men det er udmærket. Jeg synes, det, at simulatorspil er ret godt lavet, det her. Jeg synes, det lever op til... Det er helt klart prisen værd. Okay, nu rammer vi ikke den her med hjulene, vel? Nej, det gjorde vi vist ikke. Det er helt klart prisen værd, det spil. Jeg hygger. Jeg har allerede fået mange timers underholdning ud af det. Fartbom. Hvor hurtigt må man køre over de her fartbom, egentlig? 20? Måtte man gerne. Alright. Det er ikke nu, vi skal lade. Vi skal dreje her. Se, der er svingbane og alt muligt. Det har vi ikke prøvet før. Men vi mangler stadig et rigtigt lyskryds.
to lock the front door. Jeg kan ikke helt forstå, hvorfor vi mangler et rigtigt lyskryds. Nu kører jeg frem i hvert fald, fordi han gav plads. Det kunne da, altså, er det ikke mærkeligt, at der ikke er nogen lyskryds? Sådan. Okay, så potholes er ikke de der vandpytter. Potholes er noget andet. Hvordan ser jeg så de der potholes? Nej, et fartbød! Måtte vi ikke gøre 70? Det måtte vi åbenbart. Dumt. Vi har gjort det. Den her rute tog sygt lang tid. Det har taget 20 minutter eller sådan noget. Det har taget lang tid. Vi tjener okay med penge på den. Det største problem... Ja, vi har lukket en ny bus. Det største problem på ruten var, at der hvor man vender rundt, der var der sådan et eller andet sted, hvor det var helt galt, og så skulle man køre sådan 5 minutter, før man kom hen til næste stopsted, fordi den skulle rundt, og det var noget... Hvad laver du sådan med? Han har fanget en flue eller sådan noget. En sugerens med. Alright, så vi er level 6 nu. Betyder vi at unlock en ny bus? Nej, jeg ved ikke, hvad den nye bus koster. Vi har for, vi har garanteret ikke penge til den. Muligvis vi så sælger en af vores busser. Men det kunne være fedt at holde fast i dem. Så return to map. Altså, vi får... Unlock Eastern Area. Så unlocker vi... 60, vi får 60.000. Vi får reklamer på vores busser. Vi får et nyt område, når vi laver den her. Men der står også, at vi skal use drivers to generate income on two routes. Det vil sige, at vi skal have to ruter nu. Som, altså tre ruter i alt, hvor vi skal have to, som computeren kører. Lad os prøve at se, hvad den næste bus koster i hvert fald. Det må så være... Nej, shop. Den er vi unlocket. Hvad koster den? 240.000. Det er tæt på. Vi kan næsten købe den. Altså, jeg har ikke lyst til at sælge en af vores andre busser. Eller ikke fordi vi får en eller, altså det er jo ikke fordi det er en eller anden fuldstændig vanvittig bus, vel? Kan vi prøve at kigge på nogle af de andre vi unlocker? Se nu begynder der lige noget. Den her koster 65.000. Okay, så næste skridt. Okay. Så vi kan næsten købe den næste bus. Vi mangler 50.000. Vi mangler 50.000. 53.000. Og det får vi sådan rimelig hurtigt, fordi hvis jeg kører en rute, så får jeg 20.000. Og så kører computeren en anden rute, og så får hun 10-15.000 eller sådan noget. Så vi skal bare køre to ruter mere, så har vi den. Så burde vi have den. Så næste skridt er, at vi skal lave en rute med max 7 stoppet, som forbinder Supergrounds og Sigvalden med Spokes of Business. Okay. Sigvalden 1 stop, Supergrounds 2 stop, Spokes of Business 2 stop. Okay, lad os lave sådan en rute. New route. Nu har vi styr på det her nemlig. Nu ved vi godt, hvordan det her fungerer. Så hvis vi starter... Altså bussen kommer ud sådan her et eller andet sted. Så vi kan lige så godt... Southbrook... Kan vi se... Er det 1 ud af 6? Hvad skal det sige? hvad betyder det? Lige præcis. I don't even know. Lad os sige, vi kører... Her. Her. Så skulle vi forbinde... Var det Sigvalden? Sigvalden og Supergrounds. Okay. Sigvalden er her. Så vi kører... Var det Sigvalden 1 stop? Sigvalden... Fordi så kan vi bare tage det her stop, jo. Sigvalden. Hvad skal det her sige? 0 ud af 3. Jeg har slet ingen idé. Og Supergrounds. Og så skal vi have to stop hernede. Jeg tænker, at det skal være... Ja, det er et godt spørgsmål, fordi det skal passe sådan, så ruten kan køres i roundabout trip også. Så vi kan køre ned her. Det er oplagt at tage denne her, ikke? Og så denne her. Men hvad så nu, når den... Okay, lad os lige prøve at save den her. Ja, så har vi gjort det. Den har vi klaret. Hvad så, hvis vi gerne vil køre den i sådan en roundabout? Kan vi se, hvordan det vil se ud? Optimize route. No. Går du væk med den der? Jeg har ikke lavet nogen changes. Lad os prøve at se. Så vi skal køre den i roundtrip, ikke også? Once in the forward direction, and then in the reverse direction. Jeg er ret sikker på, det vi skulle. Cancel trip. Der står bare, at vi skal køre ruten. Så den her skal vi ikke køre i roundtrip mode. Alright, så vi skal bare køre den. Og så skal vi use drivers to generate income on two routes. Det betyder, at vi skal have en bus mere. Så vi er nødt til at køre, indtil vi kan få en bus mere. Men den her kører vi, og den skal vi så ikke køre i roundtrip. Start trip! Yeah! Okay, vi laver så god tid lige nu, at vi får strafpoint for at være for tidligt på den. Så nu kommer vi for tidligt, og det er også et problem nu. Jeg ved snart ikke. Det er en svær dag, jeg må gøre tilfreds, den her bus. Det var bare at kende. Men jeg har kørt ind i en del på vejen, og fået en del... det har kostet en del skader, så vi kommer ikke til at tjene alt mange penge på den tur. Det kan jeg vist roligt garantere. Til gengæld, så får vi lov til at se det her område herovre lige. Hætter på, du! Hvad sker der? Hele tiden! Vi får lov til at se det område lige om lidt, og det er sådan ligesom det nye i den her rute. Det er det nye i den her rute. Efter den her, så skal der grindes lidt, før vi kan få en bus mere.
Okay, værsgo. Alle sammen ud. Eller i hvert fald der ud med jer to. Ja, gider ikke jer mere. Ud med jer. Hej, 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 hej. Åh, du skal helt sikkert have en billet, skal du ikke? Nej, det skulle du ikke. Det er mistænkeligt. Ja, okay, det må du gøre. Hey, student 1. Sådan der. Jeg skal se om hende der. Havde du billetter, eller? Hold on. Nå, nå. Hvad med dig? Har I billetter? Skide med, at vi ser, om I har billetter. I havde altid billetter. Sker der? Så er det fornemt. Så har vi billetter. Okay. Men vi er klar. Vi blinker. Vi blinker. Så har vi et stop mere her. Og så skal vi over det nye område. Er det ikke det, der skal? Er ikke det, vi skal nu? Sigvalden. Like Street. Jeg ved ikke, det... Er det den rigtige rute, jeg kører lige nu? Det er lidt forvirret. Det er lidt i tvivl. Er det det? What? You drove into a pedestrian! Det får vi nok ikke pluspoint for. Bagefter her. Goddammit, det gjorde vi seriøst. Det gjorde vi. Ja, fint. Okay, det viser så, at jeg har kørt den forkerte rute. Jeg har ikke kørt den rute, vi lige lavede. Jeg har kørt den anden rute, vi lavede. Heldigvis tog jeg den ikke roundabout, så vi er færdige med den nu. Men det var da pænt, jeg tænkte. Somebody drop garbage from Gunne. Jeg hisser mig op. Hvor er det henne? Der. You picked up the garbage. Men vi har gjort det i hvert fald. Vi tjener ikke særlig mange penge på den her tur. Hvis vi overhovedet tjener nogen. Vi tjente minus 20.000 for at køre en ned. Vi fik 20.000 i bøde for at køre fodgænger ned. Okay, ved du hvad? Jeg synes, det er fair. Jeg synes, det er rimeligt. Vi har kørt en fodgænger ned. Det kostede 20.000. Så den her tur gav os minus 5.000. Heldigvis har vores anden tur også kørt lidt. Så den har givet 10.000 hjem. Men jeg tror, vi afslutter det her afsnit her. Det var den her, vi skulle have kørt. Det var den her, vi skulle have kørt, ikke den anden. Vi afslutter det afsnit her. Og så, hvis I godt kunne tænke jer mere, så kan I vise det super nemt. Ved at smide den her video, likes og eller kommentar lige nedenunder. Tak fordi I så med. Jeg håber helt vildt meget, vi ses. I næste video.